lang vej rundt. Det er en lang indbremsning. Men han gør det. Ja, det gør han. Han gør det faktisk. Jeg var ude at køre CHGP i weekenden, og det har været en fantastisk oplevelse. Ude at lave mit debut på en bybane. Jeg har glædet mig som et lille barn, siden jeg fandt ud af, at jeg skulle køre det. Det er, jeg ved ikke, hvor mange år siden det er, jeg begyndte at komme derude som publikum. Men det har altid været et fantastisk arrangement, og ude at se noget racerbil. Og jeg har faktisk kørt ude på banen de sidste 2 år til noget paradekørsel i en gammel Land Rover. Men jeg har altid tænkt, at jeg vil gerne køre en racerbil, og det fik jeg så lov til i år i BMW'en. Så tusind tak til alle mine sponsorer, der har gjort det muligt. De står alle sammen nede i beskrivelsen, hvor I kan læse, hvem de er. Ja, tusind tak til jer, og tusind tak til Gråbæk Racecars, som har gjort det muligt også, at jeg kunne køre for jer. Det har været fantastisk. Tak for støtten i weekenden og til løbet. Til tidstagningen, vi havde ikke nogen træning på banen, og den er meget smal og meget farlig, så jeg tænkte tidstagning, der skulle jeg lige lære banen at kende. Så de første 4, 5, 6 omgange tager jeg den meget stille og roligt. Jeg vil gerne lære banen at kende. Og det formår jeg også nogenlunde, men den første push-omgang, hvor jeg rigtig presser til den, når jeg igennem sving 1 med fuld smæk på, ned mod sving 2, og så bliver jeg påkørt bagfra. Der var en bil, som bremsede noget senere end mig. Det er et uheld, det er det, der sker i racerløb. Ærgerligt, det skulle ske i tidstagningen, og jeg kan i virkeligheden godt køre videre, men han rammer mig lige på venstre bagende, og jeg er bange for, at han rammer hjulet og slår eller skævt, og jeg taber et hjul. Så jeg triller rundt resten af tiden, og så når jeg faktisk overhovedet ikke sætte en hurtig omgang. Så jeg starter P22 overall, så det er langt nede i feltet. Så nåede vi til Heat 1. Det vil sige, det var om lørdagen. Vi kørte jo tidstagning om fredagen. Om lørdagen kørte vi Heat 1. Det glædede jeg mig virkelig meget til, og jeg var klar på at have rigtig god pace i bilen faktisk. Jeg regnede med, at jeg ville ligge langt fremme i feltet, nå at tage en masse positioner og være med måske endda om en podiekamp. Og det var også lidt høje forventninger. Og i virkeligheden gik det overhovedet ikke, som jeg havde håbet på. Heat 1. Jeg får en ikke så god start. Jeg er nødt til at løfte, fordi der er en bil, der ligger sådan nogenlunde på tværs på starten. Jeg ved ikke, om han 20 starter. Der er nogen, der siger en 20 starter. Han får ikke straf for det. På videoen ligner det lidt. Jeg ved det ikke. Men han ligger så på tværs, så jeg er nødt til at løfte, så derfor taber jeg en position på starten. Jeg kommer tilbage op på en 7. plads, og så overhælder et par langsommere klassebiler. Jeg slutter 7'er, og det var ikke fantastisk. Det er, hvad det er. Så sov jeg på den. Det er om lørdagen. Vi havde kun et heat om lørdagen. Det var det eneste, vi skulle køre. Så når vi til søndag, der skal vi køre klokken 9 om morgenen allerede, så det var tidligt oppe og gøre klar, og så ud og holde på gridden, hvor de havde en eller anden ny idé, om de skulle line os op, inden vi kørte ud på banen. Og det vil så sige, at vi holdt i bilen i 35-40 minutter i bane solskin. Det er meget varmt. Men det havde regnet i løbet af natten og i løbet af morgenen, så banen den var stadig våd. Vi var på slicks. Der var enkelte, der var på regnvandsdæk. Det var ikke så godt. Det skulle de ikke have været. Det endte meget galt for dem. De brændte deres regnvandsdæk af, og de kørte meget langsomt. Jeg var på slicks. Det var jeg rigtig glad for. Kom afsted. Det var glat. Lavede en masse burnouts på opvarmningsomgangen. Fik god varme i bagdækkene. Får faktisk en rigtig fin start og kommer lidt frem, men ned i sving 1, der er simpelthen bare ikke nok plads på den bane, og jeg bliver ramt 3 gange. Det er racing incidents, der var bare ikke plads i sving 1. Vi var 4 biler, der prøvede at komme igennem svinget samtidig, og det er det, der sker, når racerkører tager hjelmen på. Så der var nogle buler, lidt her. Det ser man ikke så meget. Lidt bagi, lidt rundt omkring, men det er okay. Det er en del af sporten. Vi klarede os rigtig fint i det heat. Jeg fik rigtig fin fart på i forhold til tidligere, og det var lidt glat. Jeg er næst hurtigst til klasse 3'er, da det var vådest. Ja, altså jeg kører, og jeg slutter jo så 5'er, men det var photo finish lige bagved ved 4. pladsen, og det var rigtig ærgerligt over lige i øjeblikket. Det var ikke den bedste reaktion, jeg havde på det, men efter kort tid, så var jeg faktisk rigtig glad, for jeg synes, jeg havde kørt fantastisk godt heat. Og så det, at man slutter 300 del bag ved 4. pladsen, det var egentlig okay. Det var fint kørt. Vi pressede begge to til grænsen. Så jeg var rigtig tilfreds med heat 2. Så senere på søndagen, der skulle vi køre heat 3, og det er jo finaleheatet. Det var et spørgsmål, om vi overhovedet fik lov til at køre det, fordi i løbet af søndagen, der faldt så meget vand, at vi havde 2 timers rødt flag, og det blev udskudt med 1,5-2 timer jo. Så de var nødt til at fjerne nogle af tingene fra programmet, nogle pauser og noget, så men vi nåede at køre et par timer efter, hvad vi skulle have været ude at køre, men det var jo egentlig okay. Jeg starter 5'er,
får en fin start, kommer lidt udenom om nogle positioner, men taber også på stykker, så jeg tror, jeg holder 5. pladsen på starten i virkeligheden. Og så kommer der en bil mere op på mig på et tidspunkt, som bare er langt hurtigere. Men jeg tager også på positioner, og i sidste ende er der 2 biler, der kører i væggen. Det var virkelig en panikøjeblik, fordi jeg fik først de gule flag, efter jeg havde bremset mit normale bremsepunkt, og de holder lige på udgangen i et blindt sving. Så jeg var godt klar over, at der ville holde nogen der, så det var lidt en panisk nedbremsning. Jeg får heldigvis stoppet bilen, inden jeg rammer ind i dem, og kommer udenom dem, og sikkert hjem. Og det giver mig så en 4. plads i finaleheatet. Det var jo mega godkendt at blive 4. Super uheldigt for de 2 kører. De er begge 2 okay nu. Hvilket jo er det vigtigste i den situation. Det er aldrig sjovt at se ens ja, det kan godt være, det er konkurrenter, men det er også lidt en slags kolleger, ikke? Holde i betonvæggen. Det så ikke rart ud. Men vi bliver 4. Super tilfreds med en 4. plads i weekenden. Det er et podium havde selvfølgelig været sjovt. Det var jo ligesom i mit første løb, hvor jeg skulle have haft podium, men blev diskvalificeret på en computerfejl. Så her var jeg lidt heldig at få 2 positioner. 4. plads er super dejligt. Jeg brokker mig ikke. Jeg er super taknemmelig og mega glad for alle sponsorerne, der har støttet mig hele vejen. Og for teamet, som har hjulpet mig og sat bilen op til mig, så den kunne køre. Nu skal vi rette nogle buler ud, og så gør vi klar til Jyllandsring om 2 uger.